Det her det er en af de største årsager til, at folk har svært ved at tabe sig. Ser du, de fleste de tager bare en spiseske peanut butter, og så smider det oven på deres havregrød, fordi der er så mange fitnessinfluencer, der siger, at det her det er en god proteinkilde. Men det, de ikke lige tænker over, det er, at der faktisk er 30 gram på sådan en her ske. 30 gram, det er alligevel næsten 200 kalorier. 200 kalorier i sådan en her lille spiseske. 200 kalorier er relativt meget for så lidt der. Det er altså ikke særlig meget mad. Det fylder dig ikke i din mave, og det mætter dig ikke. Det der så er med, at når man ikke vejer ting af, det er, at man bare kører på øjemål igen. Så man tager bare en spiseske mere næste gang, at man skal gøre noget. Nu ligger der 2 skeer her, og måske kan man godt se, at der er en lille smule forskel, men hvor meget tror du, der er? Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad du tror, at den her ske vejer kontra den her. Den her vejer altså 30 gram. Hvad tror du, den her vejer? 45 gram. 45 gram, det er altså næsten 300 kalorier for sådan en her spiseske. Hvis du så aldrig vejer din peanut butter af, når du tager den over på din mad, så er sandsynligheden for, at du kommer til at tage lidt mere og lidt mere og lidt mere